Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. Aktiemarkedet har den seneste tid set noget af en nedgang. Og ser vi tilbage bare den seneste måned, jamen så har sådan noget som C25 haft et fald på omkring 6%. Ser vi lidt ud omkring i verden, så kan vi se, at Dow Jones og S&P 500 de også har fald, dog ikke lige så stort som det danske marked. Og kigger vi så over på sådan noget som kryptomarkedet, jamen så ser det helt forfærdeligt ud. Her der er oplevet Bitcoin blandt andet bare et fald på næsten 20%. Bare på et enkelt døgn. Men hvad er så egentlig årsagen til det fald, vi har været igennem? Og hvordan ser fremtiden ud for investering? Det er noget af det, vi skal se nærmere på i den her video. Jeg vil også komme nærmere ind på, hvad jeg egentlig selv gør, hvordan jeg egentlig forbereder mig til at investere fremadrettet også. Husk, du må som altid gerne lige smide et like efter videoen her, og abonnere rigtig gerne på kanalen, hvis du ikke gør det i forvejen. Og du kan også følge mig ind på Instagram, hvor jeg uploader en gang imellem. Hele den nedgang, vi har set de seneste par uger, jamen det kulminerede nærmest lidt i fredags sidste uge, hvor specielt rigtig mange teknologivirksomheder gik tilbage. Blandt andet så havde vi Tesla, der gik tilbage med lige over 6% bare på en enkelt dag. Men hvad er så egentlig årsagen til den nedgang, vi har set på aktiemarkedet, og som også har udviklet sig over i kryptomarkedet de seneste par uger? Det kan ikke kategoriseres til en enkelt stående begivenhed, men der er flere faktorer, der er i spil. Vi har jo pandemien, som jo stadigvæk er i spil rundt omkring i verden, og nu er der så kommet den her nye variant fra Sydafrika, som har været rigtig stor årsag til, at der har været rigtig mange, der har været nervøse for fremtiden og for den økonomiske fremtid, og det har så haft den her indflydelse på aktiemarkedet. Og det er som sådan en meget naturlig reaktion, når vi ser nogle af de her ting, der sker rundt omkring i verden, som kan ses som værende negative, jamen så har det oftest en indflydelse på aktiemarkedet, også selvom det måske ikke lige direkte påvirker forskellige virksomheder. Men altså den her nye variant af pandemien, jamen den har jo været med til blandt andet, at flere lande er begyndt at lukke ned igen, og der er kommet rejserestriktioner rundt omkring i verden. Og det gør bare, at der er mere usikkerhed omkring fremtiden, og det har bare den her indvirkning på aktiemarkedet, som vi har set på det seneste. Så er der en anden ting, som også har haft indflydelse, og det er den seneste jobrapport fra USA. Jobrapporten fra USA, det er sådan en, der udkommer en gang imellem fra det amerikanske marked, som beskriver, hvor mange flere eller færre, der er kommet i jobs. Og den her rapport, den er altså ikke levet op til de forventninger, der var inden for jobområdet på det amerikanske marked. Så det har også været med til, at det har skabt sådan en negativ effekt på aktiemarkedet. Så er der en tredje ting, det er det kinesiske selskab Didi, der er en transportvirksomhed. De har valgt, at de vil trække sig fra den amerikanske børs i New York. Altså, de vil ikke være på børsen i New York fremadrettet. Du kan altså ikke købe aktier i det her selskab via den amerikanske børs. Der har de trukket sig, og fremadrettet, der kommer de til at være listet på børsen i Hong Kong i stedet for. Det har også haft en stor indvirkning. Blandt andet så havde nyheden omkring det her den konsekvens, at aktien faldt med lige omkring 22% bare på én dag. Og det har sammenholdt med de her andre ting været nogle af de her faktorer, der har med til at spille ind til, at det globale aktiemarked har set den nedgang, vi har set på det seneste. Og hvad kan vi så egentlig lære omkring det her? Altså hvis man ser på, hvordan udviklingen har været, så har vi jo haft den her nedgang. Men som man også har set de seneste par dage, jamen så har markedet stille og roligt stabiliseret sig igen, og vi har set hurtige stigninger bare på få dage. Noget af det, man aldrig nogensinde skal gøre, og som stort set aldrig kan betale sig, det er at sælge ud i panik. Ja, der har været den her nedgang, og ja, vi er ikke tilbage på det niveau, som vi var før nedgangen startede, men det at panikke ud, det at sælge ud i panik, det kan stort set aldrig betale sig. Ser vi på graferne for blandt andet C25 i Danmark, S&P 500 fra USA og Dow Jones-indekset fra USA, så selvom vi har haft den her nedadgående tendens, som egentlig kun har varet et par uger, så er den allerede begyndt at være opadgående igen. Men trods det, vi alligevel bare har haft den her korte periode med nedgangen, så har det fået rigtig mange til at frygte, at nu er det altså enden, og nu kan det i hvert fald ikke betale sig at investere i aktier mere. Nu skal man også prøve at så se det lidt mere fra fugleperspektiv, kan vi kalde det. Altså hvis vi zoomer lidt ud og ser på, hvordan året har set ud indtil videre, altså hvad har afkastet været, hvor meget er de her forskellige indeks steget med fra starten, altså fra 1. januar og så frem til i dag, så kan vi se, at C25-indekset i Danmark, det har haft en stigning på næsten 20%, og ser vi på S&P 500 for USA, så har det haft en stigning på næsten 25%. Og det er altså trods den her nedgang, vi har set de seneste uger. At have en stigning på 20% og 25% på et enkelt år, jamen det er altså rigtig højt. Gennemsnitligt sådan historisk set, hvis vi ser på det overordnede aktiemarked, så er det altså kun steget de her
7-8% gennemsnitligt om året. Så det, at vi har set stigninger i år på henholdsvis 20-25% og noget derimellem på de her forskellige indeks rundt omkring i verden, jamen det er altså rigtig høje stigninger. Og den her lille korte nedgang, vi har set, det burde ikke ligge grund til en masse panik. Jeg tror, en af grundene til, at mange reagerer, som de gør, jamen det er, at folk har rigtig høje forventninger til, at deres investeringer kun kan stige, og det kun kan gå en vej, nemlig opad. Det går rigtig godt for økonomien. Det er også hjulpet rigtig godt på vej af den lave rente, der er, som gør, at det er lettere for virksomheder at låne penge til at udvikle deres firmaer. Og dermed så kan virksomhederne jo så blomstre endnu mere og skabe endnu mere overskud, som gør, at aktionærerne bliver gladere, og dermed så får det også aktiepriserne til at stige. Så økonomien går generelt set rigtig godt, og hvis man for eksempel er begyndt at investere i år, for eksempel i starten af året, og så kun har set den her stigning nærmest konsekvent, så kan jeg godt forstå, at man måske kan blive lidt foruroligende, måske have lidt negative tanker, at man ser, at lige pludselig så falder markedet 5-6% eller ens aktieportefølje er jo nede med flere tusind kroner, hvis man kun har været vant til at opleve den her optur. Der er det altså vigtigt at sige, at der bliver man nødt til at slå lidt koldt vand i blodet, og så prøve at se det lidt for det store billede i stedet for, og så lade med at fokusere på den her kortvarige nedgang, som vi altså lige har været igennem. Men er det tid til at ændre strategi nu? Hvad skal vi gøre fremadrettet, og hvad gør jeg egentlig selv? Noget af det bedste, du kan gøre, når du oplever det her, vi har været igennem på aktiemarkedet, det er sådan set at gøre ingenting. Med andre ord, du skal bare fortsætte med at investere, som du er vant til. Der er noget, der hedder dollar cost averaging. Dollar cost averaging, det betyder, at du investerer kontinuerligt. Du investerer uanset, hvordan markedet arter sig. Man har lavet flere undersøgelser omkring det her, der viser, at for langt de fleste almindelige investorer, så er det den strategi, der allerbedst kan betale sig. Det kan rigtig sjældent og for meget få betale sig, og så time markedet ved at så sælge ud og købe op, når man tror, at nu er markedet på sit højeste, og nu er markedet på sit laveste, og nu er det godt at købe ind, fordi der har været en nedgang, og nu er det godt at sælge ud, fordi der har været en opgang, og alt det her. Det er noget, der rent statistisk set stort set aldrig kan betale sig, i hvert fald for langt de fleste investorer. Så det er en strategi, jeg selv følger, og som jeg nok vil anbefale langt de fleste at følge, det er at lade være med at reagere på det her, bare investere, som du er vant til. Fordi som vi jo har set, så har der været den her nedgang, men nu ser vi allerede, at bare få uger efter, jamen så er markedet på vej op igen. Og det ville altså være rigtig surt, hvis man lige havde solgt efter nedgangen på sit laveste, og så man nødsaget til at købe op igen, når markedet er steget, fordi så taber du jo endnu flere penge. Så rent statistisk, lad være med at gøre noget som helst andet end det, du egentlig har gjort hele tiden, hvis du altså har fulgt den her dollar cost averaging strategi. Dertil kommer også, at det kan være en rigtig god idé at have en eller anden form for en nødfond. En nødfond, det er noget, der betegner, at man har en sum penge et eller andet sted, som kan dække ens faste udgifter op til en given periode. For eksempel 3-6 måneder. Det, der er rigtig godt ved at have en nødfond, det er, hvis du for eksempel mister din indtægt, for eksempel du mister dit arbejde, eller du går ned i indtægt, jamen så er du ikke nødsaget til at så skære ned på dit forbrug, og dermed også ikke skære ned på dine investeringer, altså du kan investere, som du er vant til, fordi du har den her nødfond, den her buffer at tage. Og en anden ting, det er, at det har også en rigtig god psykologisk effekt, fordi hvad er egentlig årsagen til, at du sælger, fordi du ser en nedgang i aktiemarkedet? Jamen det er måske, fordi du er bange for at miste dine penge, fordi du måske skulle bruge de her penge i nærmeste fremtid. Så er det altså rigtig vigtigt at have nogle penge stående et eller andet sted, du kan bruge til nogle uforudsete udgifter, så du ikke er nødsaget til at sælge ud, og som så ender med at blive sådan noget paniksælgning, fordi du er bange for, at du måske ikke har penge til nogle fremtidige regninger eller til nogle fremtidige udgifter. Så det kan være en rigtig god idé at så have den her buffer, en slags nødfond af penge stående et eller andet sted, som du altså ikke rører, som kan bruges til, ja, en nødsituation. Dernæst kommer, det er rigtig vigtigt at have fokus på spredning af dine investeringer. Nu så vi jo for eksempel, at C25 i Danmark den seneste måned, der har der været det her fald på en 6%, i hvert fald i forhold til det her datointerval, jeg har brugt i eksemplet her, set i forhold til det amerikanske marked, hvor der kun har været et fald på omkring 2-3%. Og med det i mente, jamen, så er det rigtig vigtigt at have fokus på, at man ikke kun for eksempel har investeringer på det danske marked. Fordi det danske marked, for at tage det ikke som eksempel, jamen, det fylder altså under 1% af det globale aktiemarked. Så det er rigtig vigtigt for at sprede sin risiko, at du har investeringer spredt ud over flere forskellige markeder. Ha' investeringer i USA, ha' lidt i Danmark, ha' også noget i for eksempel emerging markets, altså de her lande under økonomisk udvikling. Også sørg for at have investeringer ud over flere forskellige sektorer, så du for eksempel ikke kun investerer i teknologisektoren, fordi hvis du kun havde teknologiaktier, så ville du også have været ramt rigtig hårdt, for eksempel set her i forhold til den seneste nedgang, vi har haft. Så er fokus på spredning ud over forskellige lande, ud over forskellige sektorer. Og med alle de her ting i mente, så er det også rigtig vigtigt at så have en langsigtet investeringsstrategi. Det her med at investere kun
Et år, to år, det er noget, der er forbundet med rigtig høj risiko, og nærmest ikke noget, man kan forbinde med investering, men så er det nærmere over i sådan noget som spekulation, eller det, som nogen måske vil kalde gambling. Fordi at have så kort en investeringshorisont, der ved du overhovedet ikke, hvor du ender henne. Hvis du har en investeringshorisont på, lad os sige, 20, 30, måske 40 år, jamen så er du væsentligt mere sikret for, at du ikke kommer til at tabe penge. Ser vi, som sagt, tilbage historisk set, jamen så har aktiemarkedet leveret det her gennemsnitlige årlige afkast på 8%. Ser vi tilbage bare de seneste 40 år, jamen så har store dele af det globale aktiemarked rent faktisk haft et afkast på 12% gennemsnitligt om året. Men det er altså inklusiv de her hårde perioder, der har været engang imellem. For eksempel finanskrisen med start i 2008, hvor aktiemarkedet rundt omkring så et fald på 30-40%. Og det ville altså være rigtig ærgerligt, hvis vi kommer i sådan en situation igen. For eksempel, at du investerer nu, og så har jeg din plan, at du vil sætte ud om 2 år. Men inden du når til den tid, så har vi den her finanskrise, hvor markedet falder med 30-40%, og så vil du rent faktisk komme til at tabe penge på den her investeringshorisont. Men altså, når du har de her langsigtede investeringer, så er der overvejende stor sandsynlighed for, at du vil komme til at tjene penge, og du vil komme til at tjene rigtig mange penge på investering. Som sagt, store dele af det globale aktiemarked har de seneste 40 år set den her stigning på omkring 12% gennemsnitligt om året, og det altså trods det, at vi har været igennem finanskrisen i 2008, vi var igennem dotcom-crashet, dotcom-boblen, som var i starten af nullerne, og vi var igennem sådan et event som for eksempel Black Monday tilbage i slutningen af 80'erne. Trods de her store nedgange i aktiemarkedet, vi har oplevet, så har der stadigvæk været det her gennemsnitlige høje afkast, hvis du altså har haft den her langsigtede investering. Og lige for at sætte det i perspektiv med nogle tal, hvis du for eksempel på en 40-års periode har investeret 3.000 kroner om måneden, og du har gjort det i det gennemsnitlige aktiemarked. Hvis vi tager det her historiske gennemsnitlige årlige afkast på 8%, så betyder det, at de her 3.000 kroner investeret om måneden over en periode på 40 år, så vil det udmøntre sig i, at dine investeringer vil opnå en værdi på lige omkring 10 millioner kroner. Hvis vi til gengæld udskifter det her med 12% om året, som jo er det store dele af det globale aktiemarked har oplevet i de seneste 40 år, jamen så betyder det rent faktisk, at de her 3.000 kroner investeret om måneden vil løbe op i ikke mindre end 29 millioner kroner efter den her investeringsperiode på 40 år. Så det at have en langsigtet investeringsstrategi, jamen det er altså noget, der er rigtig vigtigt. Har I nogle gode tips til folk, der sidder derude og investerer, som I rigtig gerne vil dele, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Har I nogle spørgsmål, så skriver I også bare løs dernede. Husk, I må rigtig gerne smide et like efter videoen her. Det hjælper altså min kanal rigtig meget. Tusind tak for, at I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.